Hej og velkommen til. I dag skal vi kigge på, hvordan vi får vores Web til at hente data fra DOF Pro med det samme, hvis man har lavet nogle ændringer i DOF Pro, som man gerne vil have vist på hjemmesiden med det samme. Det man gør, det er, at man åbner en browser og går ind på sin hjemmeside og skriver sin hjemmesideadresse herop. Så skriver man /umbraco, og så kommer vi ind på vores login-side. Her skriver I jeres brugernavn og adgangskode og trykker på login. Når I nu er på startsiden af administrationsdelen, så trykker I der, hvor der står jeres skolenavn. Her i arbejdsområdet vil I nu kunne sætte et hak herud for at opdatere data fra DOF Pro. Og bagefter siger I gem og udgive. Når fluebenet så forsvinder igen her, så er alt data hentet fra DOF Pro, og I vil kunne se det på jeres hjemmeside med det samme.